forklare mig, hvordan det kan være, at man vågner 8.45, ligesom normalt, men man er helt smadret hernede. Ja, det... Sanka, Diana siger, at du er Snapchat-kongen på holdet. Er der noget om det? Ja, det er sådan lidt ligesom, at jeg leger her med min egen tv-kanal. Hvor jeg desværre kun kan sende 10 sekunders video eller billeder ud, så ja, det er meget sjovt at lege lidt med en ny og næ. Og der var noget almindeligt. Jussi Sanka er kåret til Snapchat-kongen på holdet. Hvad siger du til det? Jamen, det er lige meget, hvor vi går hen, så har han sin telefon med, og han skal filme alt, så dem, der har kåret ham til det, de har ret. Stop. Hvad giver det dig at dele dit liv her med dine fans og dine følgere? Jeg ved ikke, om det giver mig noget, men det giver dem noget. I hvert fald, ej, det giver en forhåbentlig en del af det, vi render og laver. Nu deler jeg også en del fra min ferie, som måske også er at vise, hvad vi laver, når vi ikke er fodboldspillere. Så det er måske lidt af det her. Så kommer man også noget behind the scenes, og alt det, som måske er lidt for hemmeligt til FCK TV kan vise det, så kan man prøve at se, om jeg ikke løfter slør for det. So, bros, ready for game? Yes. Not you. You. Only you. Nu har vi så fået lov at vise lidt af det. Hvordan var din kampdag på Snapchat i går, hvis du selv kan sige det? Jamen, det skulle jo være omkring fodbold og på en kampdag, så er det lidt mindre løsluppen, end det måske er på en helt almindelig hverdag. Men det viser lidt om, hvordan vores program... Det er let nok at se et program, hvor der står, jamen, så er der morgenmad og sådan her. Det er lettere, når du bliver sat lidt billeder på. Hvordan er det, han holdkammerat, der står med sin telefon og sit kamera hele tiden? Jamen, det er fint nok, hvis man er med i det, så det er meget sjovt at følge ham, hvor meget han lige bruger tid på det der. Så. Men heldigvis gør han det også godt på banen, så det er fint nok, han også gør noget andet. Er der nogen grænser for, hvad han lægger op? Ja, han lægger alt for meget op. Det er lige meget, hvad vi gør, om vi spiser, eller om vi er i bad, eller om vi i jacuzzien, så filmer han. Så han skal til at slappe lidt af med det der Snapchat der. Hvad siger holdkammerne til alle de snaps? De er lidt trætte af det, tror jeg. Ja, nogle gange så gør man også noget kun for Snapchat, så der bliver nogle gange lavet lidt pranks, som man måske ikke ville have gjort bare for at have noget sjovt at lægge ud. Tilbage efter en lang dag. Se, hvem der er kommet. Vores helt egen europamester. Grattis! Hvad siger Ståle til det? Det ved jeg ikke. Han har ikke set det nu, tror jeg. Det kan være, det her bliver sat inde på det. Har du prøvet at overbevise ham om, at Snapchat det er den nye sort? Han er oppe i den generation, hvor at de er for gamle til Snapchat. Så det er for os de yngre, i hvert fald de fleste af os. Kampen sparkes i gang af Unibet.